Kom lige, nu skal jeg vise jer noget. Herude til sommer, der holder vi ØFEST, hvor vi står klar til at give jer en uforglemmelig oplevelse med wakeboarding og maveplasker i verdensklasse. Så kom ned til Aarhus Ø ved Aarhus Watersports Complex den 6. til 8. juli og have en fest med os. Vi ses!